Du har 250 bare stående her, eller sådan noget, ikke? Ja, 220 måske, eller det. Jeg har ikke talt på det. Hvor mange har du til mor? 94 par, tror jeg. 95 måske. Hvad siger hun til, at de står der? Det ved jeg sgu ikke. Det er det, hun siger, hver gang jeg kommer, så bliver hun lidt sur. Men det går nok. Det stille og roligt. De er sko. Rigtig mange sko. Sneakerheads er betegnelsen for folk, der samler på gummisko og går ekstremt meget op i det. Skoen bliver kaldt en sneaker på grund af gummisålen, som man lydløst kan snige sig rundt i. Thomas Stump Jensen begyndte at interessere sig for sneakers i 2006. I dag er han 23 år, og hans samling er vokset, så den nu fylder det meste af lejligheden. Vakuumpakket, ikke? De får ligesom ikke noget frisk luft, dem her. Jeg har også 2 par af dem her, faktisk. En sko er ensbetydende ikke bare noget, man går med. For mig er det også bare noget, jeg kan tage frem og kigge på. Og jeg synes, at alle sko har hver deres historier. Nogle af dem har man været igennem, jeg ved ikke, hvad for at få fat i. Par er jeg allermest glad for. Altså problemet er, at hvis jeg tog en ud, så når I går, så vil jeg sige, fuck, hvorfor tog jeg ikke den ud? Det var faktisk lidt synd for den, så får jeg en medfølelse med den sko nærmest. Sneakerheads køber. Den umættelige appetit efter det næste par sneakers har Simon Tørstrup Clemmensen skrevet speciale om. Sneakerheads, de køber ikke skoen så meget til et bestemt formål, men mere ud fra hele den kultur, der er omkring det. For de har måske, det kan være, at du har 12 sko, men sneakerheads har måske 75 par sko. Det er noget, de sætter stor pris på, fordi de har lagt så meget energi i det. Så når de åbner den, og man kan høre det der papir sådan lige krakelere, og man lugter til dem og snører skoene for første gang, eller sætter dem pænt op på hylden, så er de meget tilfredse. Is it the shoes? Money's gotta be the shoes. Sneakeren fik for alvor sit gennembrud i 1980'erne, hvor basketballstjernen Michael Jordan lavede sin helt egen skolinje sammen med Nike. Men hiphop-miljøet havde også en stor andel i den stigende interesse. Her skrev flere kunstnere sange, dedikeret til deres favoritsneaker. Joachim Idestrup Friis er en af de mest anerkendte sneakerheads i Danmark. Han har interesseret sig for sneakers siden midten af 90'erne. I dag har han drevet sin passion så vidt, at han blandt andet er redaktør på sit eget sneakermagasin, der bliver udgivet i skobutikker hele verden over. Det er jo blevet mere og mere kommercielt, og brandsene har fundet ud af, at der er penge i de her subkulturer. Før i tiden var det jo bare sådan, at ja, så kom der en contest fra Nike, som var rød, og det var det. Fordi den sikkert kunne sælge godt, og den var pæn. Men lige pludselig så skulle der jo noget storytelling bag. Det kan godt være, at den faktisk ikke så på nogen som helst måde anderledes ud, men lige pludselig skulle du sælge den på at bygge den op omkring historie. Sneakerheads går op i historien bag de forskellige sneakers. Men skoen er ikke længere forbeholdt dem, der dedikerer sig 100% til kulturen. Sneakerkulturen er jo en subkultur, eller det startede i hvert fald med at være. Og man kan måske snakke om, at det bliver mere og mere mainstream, når man ser Morten Ræsen i går Morgen Danmark have specielt sneakers. Og det kan man måske godt tænke, at kulturen bliver udvandet, jo flere og flere, der kommer til. Jeg kunne bare gå 2-3 år tilbage, der kunne jeg gå ind og købe mine sko 2-3 dage efter release. Gik jeg bare ind og tog mine sko. Nu så skal man stå i kø og sådan noget, men et eller andet sted, det kan jeg mange godt lide. Så er der mere rift op dem, men der er mindst lige så mange, som bare er med det for hypens skyld, ikke? Det synes jeg er rigtig ærgerligt. Altså, de kan højst synligt navnet på skoen. De ved ikke om, altså, hvad har den sko været igennem, du ved, for mange andre mennesker, ikke? Du ved, det er et stykke historie, mand. Det er et stykke kunst, jeg er på. I dag ser man folk gå rundt i sneakers lige meget, hvor man er. Mark Sommerlund, som ejer en sneakerbutik i Aarhus, mener, at folk er begyndt at gå mere op i, hvilke sko de har på. Nostalgerne i Holstebro kan lige så godt komme ind og tænke, at den der specielle collab derovre på hylden, den er mega, mega nice. Som ham der københavnersgutten, der måske virkelig ved, hvad det handler om, kan jeg synes. Man kan godt mærke, at hele sneakerkulturen er bare eksploderet. Og det kan vi selvfølgelig mærke salgsmæssigt også, men vi kan også godt mærke det i måden folk kommer ind og er mere bevidste omkring, hvad det er for nogle produkter, der ligger på hylderne rundt omkring. Hvor opmærksom er du på, hvilke sneakers du køber? Det er jeg meget opmærksom på. Det har jeg meget fokus på. Det er det, der giver det sidste til outfittet. Jeg synes, det er vigtigt, at der kommer meget til piger, fordi førhen har det altid været drengene, der kunne få de fede sko. Man ser mere og mere, at det kommer til Danmark, og at det er jo rimelig fedt, at man kan så få de lidt mere specielle designs osv. Men selvom det er blevet mere almindeligt at gå i sneakers, så adskiller Thomas sig markant fra størstedelen af danskerne. Når man tager på nye sko på, så de første sådan, 100 skridt man går, der går man ligesom på månen, fordi man vil ikke
bøje skoene deroppe, så der kommer riller i. På mine dyre sko, så putter jeg sådan et lag plastik på min sål. Så når jeg går i det, så kan man de bliver ikke beskidte under, så tager du bare sådan, hiver det af som sådan et stykke tape af, så kan du se, at de aldrig er gået i. Hvis den er sted på mine sko, så er det bare sådan, så kniber det bare ind i maven, du ved. Man føler bare, at det hele trækker sig bare sammen, og så ud igen. Og så slapper man lige af, så pulsen op i 2 sekunder, man får helt varme hænder, så tænker man bare, du ved, når der bare lyst til at fyre markerne flad, ikke? Og det kan virkelig bare ødelægge ens dag, fuldstændig. Der er mange sko, hvor jeg tænker, dem vil jeg rigtig gerne gå i, men jeg kan ikke gå i dem, fordi hvis jeg ødelægger dem, så er det ligesom det, så det er over, game over, ikke? Så tit så kører man nogle gange sko, bare for at kunne gå i dem og have et andet par på is, så man sådan ikke får ondt i hjertet af at gå i dem. Men grænsen fra sneakernørderi til afhængighed er hårfin. Flere og flere unge bliver i dag afhængige af at købe ting. Det oplever man blandt andet hos Tjælehuset, der er specialiseret i afhængighed. Er det et stort forbrug, eller er det en afhængighed? Hvis man har det her dilemma, kan det jo være en god idé at tale med en professionel, men der er stor forskel på, om jeg har en samler, et eller andet, jeg er meget interesseret i, eller jeg har en afhængighed. Hvorfor blev du ved med at købe? Ja, det er spørgsmål. Det spørger jeg også mig selv om nogle gange. Jeg har ikke rigtig fundet et svar endnu. Det er jo en form for mani. Jeg skal bare have dem. De bliver shoppet. Det er et drug, 100%. Altså følelsen af at gå ud fra Foot Locker eller et eller andet, hvor fanden du har købt dine sko med et par sko under armen, det er et kick, 100%. Altså det at stille dem hen på hylden sammen med alle de andre og sige velkommen. Det er et par sko eller alle mine sko? Nej, alle dine sko. Det er spørgsmålet, jeg bare ikke har lyst til at tænke på. Men jeg tror, jeg har... Det ved jeg sgu ikke. Jeg skulle nok lagt 200.000. Det har jeg sgu nok. Hvis ikke mere. Sneakerproducenterne holder fast i folk ved at udgive sneakers flere gange om måneden. Og Thomas er der også indimellem i tvivl om, hvorfor han bliver ved med at købe dem. Nogle dage, så vågner du op, eller aften, så kigger du på sko, og så tænker du, hvad fuck er det, jeg laver? Du ved. Det har brugt så mange penge på det her. Og så andre dage, så tænker jeg bare, fuck, hvor er jeg dope, du ved. Hvor det fedt at være i mine sko. I den ene dag, så synes jeg bare, det er noget af det mest dumme, og kan man godt blive helt deprimeret over det. Den anden dag, så er man bare sådan, fuck, det er fedt. Der bliver ved med at komme flere og flere sko i flere og flere farver, og de er sådan set umættelige, kan man sige, fordi selvom de er igennem den her jagt for at få fat i skoen, og de er glade, og der kommer en forløsning, når de får skoen på, så var det ikke ved for evigt, og så handler det om at få den næste. Sneakerkulturen og Thomas har ikke været til at skille ad siden 2006, men han er ikke sikker på, at hans sneakers vil have en lige så stor plads i fremtiden. Der kommer der et tidspunkt, hvor jeg tænker, nu begynder det at tage overhånd, ikke? Altså, det har jeg da tænkt mange gange, men jeg kan jo ikke for helvede børn, og man kan jo ikke komme videre i livet med så mange sko. Det tror jeg ikke på, man kan. Men interessen stopper aldrig. Det kommer aldrig til at stoppe.